Packrafting er en anderledes måde at kunne planlægge ture på, da det åbner en masse muligheder, fordi man ikke har søer og fos som barriere. Men hvor meget vejer det egentlig, og er der plads i rygsækken? Outside.org er lidt uvant taget til storbyen for at møde Jakob for Øben Packrafter.com. Vi skal høre om packrafting, hvad det koster, hvor meget de fylder, og hvordan Jakob bruger sin raft på ture. Packrafting er en relativt ny ting. Det blev udviklet op i Alaska, hvor de jo har rigtig mange store, kæmpe floder. Og især er der mange, der ligesom også tager sig gennem vildmarker og tænker sig ud til floder. Så pionerede ret meget i 80'erne med forskellige folk, der begyndte at bruge gummibåde til ligesom at tage sig ned gennem floderne. Mm. Og så i, jeg tror det var omkring 2000 eller lidt efter, begyndte det her alpaka-firma, som også er i Alaska, at lave de her packraft her. Det der er med en packraft, det er jo en packraft er jo en kombination af sådan altså en raft, noget du kan tage ned af en flod af, som ligesom er pustet op. Men i modsætning til for eksempel kajakker eller foldekajakker eller andet, så er en packraft jo utrolig let. Den er lavet til at have i rygsækken. Den vejer 2-3 kilo, man kan derfor nogle, der er endnu lettere end det. Og i modsætning til en foldekajak eller sådan noget, der hurtigt vejer 15 kilo eller mere, så er det jo nemt at tage sig med sig, så man kombinerer den med vandring og andet. De fleste packraft er lavet til én person. Alpaka laver i hvert fald en to-personers raft, som man så ror lidt mere som en kane. De har også udviklet en ny, som er meget winter race orienteret. Den klare fordel med en packraft er jo, at man kan tage den med sig. Den vejer, ja, i hvert fald en type 2-3 kilo. Og plus, hvad man skal have per gej og måske en redningsvest selvfølgelig, så er det måske 4-5 kilo i oppakning efter. De kan klare at sejle i får også op til en whiteboardergrad på 4 stykker, måske 5, hvilket er ret hæftigt. Det, som, altså en packraft kan sagtens virke som en snephulk også, den er utrolig holdbar. Selvfølgelig kan de punktere. Jeg har også været med til, at en ven, jeg havde med på en tur med en lidt ældre packraft, som havde lejet punkteret. Men man kan lappe den med et stykke tape igen, og så kan man lappe den igen bagefter med noget holdbart. Okay. Så det kan man jo også sagtens med i rygsækken og... Så man er afsted med en packraft, så skal man selvfølgelig også have reparationskit med et stykke tape eller nogen lappegrad, så man er sikker på, at man kan reparere den, hvis den punkterer. Okay. Jeg har 7-13 endnu ikke været ude for at punktere, men det kan jo ske. Altså en packraft er jo, hvad kan man sige, i modsætning til en kajak eller en kano, jo en raft, altså en oppuslig gummibåd, kan man sige. De fleste af dem er jo så lavet af sådan noget vildt holdbart gummimateriale, som er det samme, som du også bruger til pontonfly og andet, som kan klare utrolig mange knups og skub. Den har, altså min har jo, hvad kan man sige, siddet fast på klipper ude i fosser og alt muligt andet, uden at der er gået hul på den. Så det er virkelig, virkelig, virkelig holdbart. Og man sidder godt i den, især når man sidder ved floden. Den er virkelig lavet til det her flodbro her. Når der først er en strøm, og så er den utrolig, man er jo dygtig. Jeg har også prøvet at sejle nogle kraftige fosser ind, og det, selvom de føles vildt af alle fosser der, så føler man sig ret sikker i den her båd her. Man er ikke ved at vælte. Selvom man sidder fast på nogle klipper, så sker der ingenting. Packraft, hvis man tager det sammenlignet med kajak, så er packraft meget, meget, meget mere stabil. Det er jo en helt anden fartøj. En kajak er jo, hvad kan man sige, meget vippende. Den har en køl, den har høj fart, kan sejle derud af hurtigt. Og en packraft er jo et helt andet slags fartøj, i og med, at den er baseret på det her med det at puste, hvad kan man sige, luftpudebåd eller sådan noget der. Så den er slet ikke så hurtig. Den er meget hurtigere til at reagere, hvis man skal dreje. Det gør skidt også, når man sejler lige ud, så kører den sådan der. Men især farten er det afgørende i forhold til Bjarke. Ja, det kan jo være sådan en taske her. Og der er tørdragt, rigtig fest. Men packraft fylder ikke meget. Den fylder på størrelse med et... Ja. Er det den? Det er en packraft. Den fylder på størrelse med et telt eller sådan noget der. Ja. Så er der nogle stænger til også at tage. Ja. I min udgave har jeg sådan et spraydæk på den, ja, som skal nogle stænger, men man kan også sange for udgave ude. Okay. Ja, det var kompromis ret meget. Ja, for sanden, det var vildt. Der er ikke noget forstærkning ude i spidsen eller noget? Altså, du skal ikke sætte andet på, du pumper den bare op, og så virker den? Jeg pumper den op, jeg viser lidt, hvad man gør, og så virker den. Dermed er det også det der med opbevaring. Når man har en kajak, så skal man have et kajakhotel eller et sted til hatten, eller også skal man have et hus ned til vandet. Jeg bor i en lejlighed midt på Nørrebro. Der er ikke så meget plads. Jeg to mennesker, der deler en mindre lejlighed. Og netop det her med, at man kan have sin båd, der fylder så meget her, det tager jo ikke noget plads.
Plus jeg kan hive den med derud, jeg kan hive den med ud i naturen, jeg gør begge med den. Hvor lang tid tager det egentlig at pakke ud, altså gøre den klar? Det går ret hurtigt at gøre sådan en packraft klar her. Det tager en 5-10 minutter, alt efter hvad man lige skal have gjort osv. Nu i dag er det jo, selvom det er en lun novemberaften, så er det stadig for alt for koldt til ikke at sejle uden at have noget ordentligt sikkerhedsudstyr på, så jeg skal have min tørdrag på også. Men alpaka har opfundet et helt fantastisk smart pumpesystem, som gør, at den er ret hurtig at pakke ud. Det er blandt andet til at glemme en pumpe, der pumpe for. Ulempe ved en packraft er jo, at den er i modsætning til en kajak og en kano, er den jo ikke særlig hurtig. Den har ikke nogen køl, så når du sejler med den, jamen, så går den jo sådan her, rykker den rundt, og den kan sejle 5 km i timen, cirka det samme som man går. Modsætning til en kajak, der kan jo sejle væsentligt hurtigere. En packraft er et dyrt stykke gear. Koster et sted alle forskellige typer osv. osv. et sted mellem 4-5 til op til 6-7.000 kroner. Man skal nok regne med, hvis man skal have et komplet udstyr, skal man nok regne med en, i hvert fald 8-9.000 kroner. Altså det, der producerer packrafts, det er først og fremmest det her alpaka, hvordan de første, ligesom, der ligesom lavede det. Men her for tiden, for nylig, er der kommet en del andre producenter til også. Jeg har haft en med på, altså jeg har haft en packraft med på, ja, 2 længere ture. Og derudover ret mange småture og weekendsture. Det længste jeg har padlet i sådan en packraft her, det er Voxanfloden, som ligger i Mellemsverige, op omkring Helsingland. Lidt nord for Dardam, hvis man ved det. Hvor jeg padlede sidste sommer 70 km ned ad den flod. Med en masse fosser, der var omkring 50 fosser eller 60 fosser, vi kunne ned af. Nu er man selvfølgelig trække for mig. Min passion for naturen er lige begyndt, da jeg som 6-årig startede til spejder. Siden da har jeg været på rigtig, rigtig mange vandreture ude i naturen. Både igennem da jeg har været spejder, og også efterfølgende har jeg været ude med venner. Og har jeg prøvet de sidste 10 år, i hvert fald kommet på en vandretur om året. Længere ind. Det har været noget, jeg har prioriteret som en ferie. Jeg blev inspireret til packrafting igennem blogverdenen. En del udlandske blogs, som hvad kan man sige, som gjorde sig i packraft. Der var en gut, som hedder, blandt andet hedder Luke Mell, som er fra Alaska, som laver nogle helt fantastiske videoer, hvor han tager nogle, sammen med nogle venner, tager nogle lange, lange, lange ture, både over sne og ned ad floder, og igennem Alaska på 300 km eller mere, som jeg synes var utrolig inspirerende. Og prøve nogle vandreture med det. Jeg havde været året før været i Sarik og vandre, hvor de havde været over for, sådan jeg havde været noget af det helvede, og en af dem, jeg vandrede sammen med, fik brækket sådan en lille tog af led, mens vi vandrede der for krydset for os. Og så tænkte jeg, det er noget værre noget med de der for os, man kan lige så godt sejle af dem i stedet for. Ja, perfekt. Sarik. Altså jeg valgte at kalde både min hjemmeside og min Vimeo-profil for Urban Packrafter. Netop for at lave lidt modspil til nogle af de andre videoer, jeg så. Blandt andet på Facebook er der et aktivt forum for packrafters i Europa. Og mange af dem handlede det meget om at komme ud i skoven, ud i naturen, ud så langt væk på som overhovedet muligt. Det vil jeg selvfølgelig også meget gerne komme, og det gør jeg også iblandt. Men jeg bor midt i en storby, jeg bor midt i København, der er masser af vand, der er masser af steder at sejle. Hvorfor ikke også lave packraftingsvideoer fra byerne? Jeg synes, det kunne være et sjovt koncept at tage min packraft med, når jeg var i Göteborg eller i Stockholm eller andre byer og kunne tage en tur der. At du har jo, altså for mig, jeg kan tage en eftermiddag, jeg kan gå ud og arbejde, jeg kan gå ud og sejle, selvom det er vinter, så kan jeg tage min packraft med og tage en tur i havnen. Jeg kunne selvfølgelig også tage ud og lege en kajak. Det er i og for sig lige så godt. Sidste år var jeg i USA og fandt på tilbud et lille actionkamera, som jeg besluttede til at købe. Og så kunne jeg tænke, at det kunne være sjovt at prøve at lave film. Inden da havde nogle af de venner været sted med at have kamera med, at vi havde forsøgt at lave nogle film, men jeg kunne godt tænke mig at gøre det lidt mere systematisk. Jeg er altid selv blevet inspireret af YouTube-videoer, især fordi jeg ikke er god kvalitet. Jeg kunne godt tænke mig ligesom også at kunne give noget tilbage til det. Derudover synes jeg, det er utroligt sjovt at sidde og lave de her film her. Og når jeg er på tur alene, hvad jeg var i sommer, sådan noget af voksen, så har det været ligesom mit selskab at kunne ligesom have den her opgave med at filme samtidig med, at jeg alligevel var afsted alene. Jeg valgte at lægge dem op offentligt, fordi jeg sådan synes, jeg havde en kvalitet, hvor jeg kunne tænke mig at dele det med andre. Jeg godt kunne tænke mig at vise og kunne inspirere andre til ligesom også at se her. Sådan kan man også gøre det. Se, hvad jeg lavede. Kunne det ikke være interessant for dig? Netop fordi jeg selv er blevet inspireret af andre folks videoer på YouTube.